er jo orange, så det er til at finde ud af. Mine damer og herrer. Showteam, mine damer og herrer. Og der er det jo så, at publikum skal hjælpe. Hver gang Alex han springer, så må I lige give fuldstændig gas, så han kan overbevise, om han skal have den her kontrakt, så når han kommer med. De vil formodentlig springe rundt omkring i Europa. Som sagt er der ikke rigtig mange, der gør det, han gør. Han er faktisk den eneste, og han er som sagt kun 18 år gammel. Så kan vi ikke lige få jer til at komme op og give den fuld skrue, der var, de er i gang. Han kører med Alex. Kom nu! Jeg skal jo hen op i værket, der var, vi prøver simpelthen at få jer til at fyre det af. Så får vi Alex Borsig igen, publikum! Vi skal altså have publikum lidt mere op på mærkerne. Som sagt, det her folk med benzin i blodet, men de tænder mere på at høre jer, end de gør noget andet, så lad os høre jer. Kom nu! Hænder op over hovedet, din fodskole! Og så kommer Alex Borsig igen! Kun 18 år gammel og fuldstændig vanvittigt. Så er det kødt gå. Første længder, mester i forholdsselskab. Der er næsten stille herinde nu. Kan det være rigtig publikum? Det kan ikke være rigtigt. Lad os få lidt stemning op at køre, når det nu er tid. Her kommer han igen. Alex Borsig! Vi skal have det her på køre! Sæt små hop. Og der har vi ham igen. Her var her. Ja, så får jeg med på nummer nu.
Så derfor vil vi gerne bede altså nu rejse jer op, tage hænderne op i vejret, og så kører vi lige fuld effekt et øjeblik og laver det, der hedder en salgsvideo for det her. Så lad os alle sammen komme op og stå. Alle sammen, helt op. Og så lad os komme hænder op i vejret. Kom så! Vi kan få alle til at danse det her. Jeg kan danse det, så kan alle danse det. Kom så! I har lyst til at feste, jeg kan se det på jer. Det er lørdag aften, I har søndag i morgen, I har fri. Kom så! Op og stå! Jo mere I fyrer med, jo mere fyrer I med. Kom så! Det her. Kom og hænder op alle sammen. Kom nu, så kan vi se den. Jo mere hænder op, jo bedre ser det ud. Og jo mere frisk er folk på at komme her en anden god gang. Hænder op og hovedet. Hvis I ikke kan finde rundt med, så gør I et andet med hænder nu. Vi skal se alle med hænder op i der. Kom nu! Jeg får nu at vide, at hvis I fyrer det af, så får I en runde mere. Så hører jeg!
Og skal vi så prøve at høre en af dem, som prøver at gøre det her til en levevej? Alex, hvordan er det at køre med de her gutter? Jamen det er jo sindssygt, altså. Jeg kæmper hårdt bare for at følge med de fantastiske gutter her. Det er sindssygt. Det er sådan for os andre, så det er ultimative trick. Man kan lave mange fede tricks, men et af dem, det er jo en backflip. Vil du komme til at lave sådan en i Jyske Bank-boksen engang? Det lover jeg. Hvad siger I, publikum? Hvad vil lave backflip for os i gang? Alex Borsig! Alex, har du fået at vide, om du får kontrakt, eller hvordan du ledes? Jeg har fået at vide, at jeg skal til Belgien og teste med KTM, og så skal jeg videre med rundt, så... Giv ham en ord, Alex Borsig! Danmark! Kom så, Alex! Nu skal vi give dem alt, hvad de kan.